imponerende, det er dejligt. Jeg er virkelig glad. Local News. Vi er i dag kommet på Primo, og jeg står her med direktør for Primo Danmark, Tej Bern. Tej, der har været fest her i dag, som vi også kan se op bagved dig på banneret der. Prøv at fortælle lidt om den fest, der har været i dag. Ja, det gør jeg gerne. Vi har haft en dag, hvor vi har inviteret Flemming Grundet, vores ejer, til Tistrup, hvor det hele startede. Fordi vi har åbnet et Primo Museum, og hvor vi har bedt ham om at komme og fortælle lidt historie og åbne det her museum i dag. I den forbindelse så har vi også arrangeret en lille surprise, så da vi var færdige med at åbne museet, så gik vi ned til kantinen, hvor vi egentlig har inviteret alle medarbejdere, som der så stod glade og tog imod Flemming og ønskede ham tillykke med det nye og fremadrettet. Så. Ja. Jeg tænkte dog, hvis vi går lidt mere dybere, han var jo bestyrelsesformand, men det er han ikke længere. Hvornår fik det ende? Ja. Jamen det er korrekt. Jamen det er her ved udgangen af 2024, hvor han har overladt posten til hans datter, Mette Grundet. Ja. I den forbindelse så har vi valgt her i dag at lige markere det sammen med medarbejderne og ønske ham tillykke med den nye æra. Ja. Men han er jo ikke helt færdig her. Nye opgaver rigtigt. Står der, ny rolle, ny ære. Prøv at fortælle lidt om hans nye... Det er helt korrekt, at det her er jo næste kapitel i livet, og vi ser jo gerne Flemming som komme fortsat her på Primo, og komme med hans konstruktive idéer, som han jo altid har gjort, og nu er der endnu en mulighed for at gøre det i forbindelse med museet. Det er jo første spadestik, vil jeg sige. Det er jo noget, vi skal arbejde med sammen med Flemming og have udviklet. Så ligger der opgaver foran. Så man kan sige lidt, hvis vi skal tage en overskrift på det, fra bestyrelsesformand til museuminspektør, kan man sige. Ja, det kan vi godt sige. Så det har været en stor festdag. Bestemt. Ja. En fornøjelse, og dejligt, at der er så mange medarbejdere, der har bakket op, og der har været holdt mange gode taler, og der er virkelig lagt noget energi bag. Så jeg synes, det har været en fornøjelse at kunne fejre sammen med medarbejderne og give det her videre til Flemming i dag. Man kan jo se, at ældre medarbejdere, der jo taler og sager, folk har virkelig... de er jo rørt, kan man sige, og det kunne man også se jo ham selv, han var rørt over den tale. Men det er også en fantastisk ære, at en 62 år, han har været i gang her. Så fantastisk. Ja, jeg synes, det var dejligt. Han havde mulighed for at komme over i dag, og så vi kunne lave den her lille surprise sammen med, og at stort set alle medarbejdere, der har mulighed for at have været her i dag. Så det var en god dag. Så tak skal du have. Velkommen. Ja, Flemming, det var en overraskelse for dig i dag. Jeg var her, da du kom ind. Det havde du ikke regnet med det her. Hvad var det egentlig, du troede, du skulle have været over til? Nej, det er jo som vi har talt om, at du kender historien med de 15 gamle kasser, og det der skulle smides ud, som jeg synes var guld i, og det blev så pakket ud. Og så foreslår Merete, at vi samler noget af det og laver sådan begyndelsen på et eller andet museum, kan vi jo kalde det, men nogle ting, min fars gamle regnestok og sådan noget. Og så regner med, at det er jo det, jeg skulle over indvige. Så jeg var heldig at komme med toget i morges. Jeg blev jo totalt overrasket over at komme ind her klokken 1. Det har jeg slet ikke regnet med. Det var en voldsom... Det var fantastisk rart. Men vil det sige, at du fortæller mig, at de har taget dig på sengen, fordi der står op bagved dig, nye opgaver, nye roller og nye ære. Det vidste du ikke? Nej, du brugte det udtryk. Det ville jeg ikke lige selv bruge, men det gjorde det faktisk. Ja. Det gjorde det. Ja. Det er en total overraskelse, og jeg er jo også glad for. Altså en gang imellem kan man selvfølgelig godt synes, der beholdt mange taler, og det, men det var fantastisk rart for mig. Det var også rart, tror jeg, for medarbejderne. Så det har været en fantastisk dag. Da du stod der og var 73 og blev kaldt hjem af din far, i 74, 64. Okay, det var 64, du blev kaldt hjem i. Ja. Nå, okay, 64, undskyld. Der tænker jeg på, var det her, du havde tænkt? Nej, jeg vidste slet ikke, hvad jeg tænkte. Jeg vidste jo godt, der var en lille virksomhed hernede, og det min mening var, at jeg ville jo ikke ind i pladsbranchen uden viden, så jeg ville jo have været til udlandet og lære lidt. Det kom jeg aldrig.
Men man kan jo sige i dag, I er vel dem, folk lærer af i dag. Ja, det er nogle steder er vi der. Vi er nu for eksempel det seneste, vi er i gang med, det er vores USA-eventyr. Ja. Og der er vi jo til offshore, til afvindmøller, der er vi nok leading på det område. Ja. Det er vi. Nu, hvor du er afgående formand, det er jo ingen hemmelighed længere. Hvad skal du ellers få tiden til at gå med? Ja, men det er jo det gode spørgsmål. Ja. Det gode spørgsmål, Peter, men personligt skal jeg finde min vej. Ja. Og jeg tror, jeg vil ende min dag som storyteller. Problemet er, at man bliver så gammel, som jeg er, at så kan man fortælle historier, som andre mennesker ikke rigtig forstår, fordi de har levet uden en anden tid, ikke? Så jeg vil prøve på, jeg har startet et projekt sammen med Merete om, at det, jeg har talt om i dag, at det er menneskene, der driver virksomheden. At det er vigtigt, at man har en ånd og en organisation. Og at jeg synes også, at selvom vi nu for eksempel har købt en virksomhed i Sverige, så har de jo deres egen historie, Præcis. som starter måske endnu ældre tilbage end Primo. Så skal vi have lavet sådan nogle sider eller lille skrift, ja. Og så billeder af, hvor de er i dag. Og så står selvfølgelig til sidst, så hænger de på Primo nede i bunden der, ikke? Men det vil jeg bruge lidt tid på, og så rejse rundt og få det gjort, og så forklare de mennesker, jeg nu møder, at historien skal de kende, alle de ansatte skal med til at føre historien videre. Det vil jeg bruge lidt tid på. Ja. Jeg tænker her til sidst, kunne du tænke dig at kigge ind i kameraet og så sige noget til området her? Så er det her. Jeg synes jo personligt, at det har egentlig været ganske udmærket at drive virksomhed i gamle dage i Tistrup Kommune og Ølgod Kommune, ja. og Varde Kommune, men jeg synes jo også, at der også kom meget industri hertil. Det er jo en periode, der skete der på samme tid. Vi kender dem alle sammen, H2H og Flensted, hvad de nu hedder, og Stålfjerfabrikken. Det er det, jeg måske selv er også lidt stolt af. Det er, at når vi ser det, vi har, fabriksanlæg, vi har i dag, også efter vi har købt Syd, så synes jeg godt, der er noget, vi godt kan være vist frem. Jeg tror, det er en af de pæneste plastfabrikker, der er i Danmark. Den ligger altså i Ølgod Kommune. Det gør den, og man kan jo sige, nu er jeg selv lærer her der for sidst i 70'erne, og man kan jo sige, jamen der var jo Bornholm og uger, og der var alt muligt, og det er der vel stadigvæk. Ja, og kunst og malerier, og vi har lige lavet et samarbejde med kunstudstillingen deroppe, Janus. Og låner nogle malerier. Det synes jeg også godt med sådan et samarbejde. Ja. Jeg synes, vi er en del af byen, og byen er en del af os. Så nu du tror af, det betyder ikke, at der er nok nogen, der vil spørge om, at Primo, de glemmer Tistrup. Ja, det håber jeg så ikke, de gør, men det vil altid være klart, at når der er nye kokke, så... Ja, og jeg er sikker på, at den måde, som Mette vil drive det på, det er endnu mere professionelt. Jeg har kørt meget på følelser og impulser, nu gør vi sgu det, ikke? Ja. Mette, hun er meget mere strategisk tænkende. Ja. Så det skal nok gå. Ja. Så, jamen... Så er det bare at sige, at vi håber, vi får dig at se igen her i Tistrup. Ja, men det gør vi. Ja, for du har jo en museum, du skal passe. Ja. Så det er jo godt. Jamen, tak for snakken. Ja, det er godt. Jeg har kun 2 hænder. Nej, vi stiller herovre bagefter der. Der er en cognac, og der er glas, der passer til. Det er rigtigt. Det er rigtigt, ja. Og så en cigar. kan man forlange mere så. Ja, og selvfølgelig et kort. Men ja, tillykke. Mange tak.